Se, nu skal jeg vise Nordmandsgranden, som jeg fældede i år. Og hvorfor det? Fordi den, jeg vil lige ved at sige, fordi den var så køn. Ej, den måtte ikke blive højere. Og Lars og Anne fik det, vi skar af. Der skal lige skæres noget mere af. Og så kan det være, at den lever videre. Nu står der en kat og piver hernede. Den må vi lige kigge på. Hvad siger du? Hvad? Du siger miau. Nu skal vi ikke ryste så meget. Hvad siger du? Bare miau. Ja. Det er bare en vildkat, det her. Det bliver et dårligt billede. Nå, nu skal den også lige slå en streg. Ja. Ej, vi må se at stoppe det her. Vi stopper med den blå himmel. Halleluja.